kæft for den. Jeg kan. Hvad magt jeg? Nej. I sne? Nej, ja. Ah, det er lige der. Von, er du svart, eller hva? Nej, ja. Vi sagde ikke sådan. Okay. Hier. Hvad får han hende? Hier. Kom. Markeren. Det er først så jeg gør bare. Nej, nej. Det er sound. Kom jeg ind i auto, hva? Kom her. Hinochte.